Hej, første B og første U. Det her er en lille video, der skal vise, hvordan I kan lave jeres helt eget multimodale digt. Jeg bruger det program, der hedder Screencast-O-Matic. I kan se adressen heroppe i toppen af siden, og når I går ind på denne her hjemmeside, så får I det billede, I ser her. Her kan man gratis lave optagelser af sin egen skærm, mens man ligesom taler ind over, som jeg gør nu. I skal trykke på Start Recording. Så skal I vælge engelsk som sprog hernede, og så tryk på Launch Recorder. Det vil jeg ikke gøre nu, for jeg er jo allerede i gang med at bruge programmet. Men når I trykker på Launch Recorder, så kommer det her frem. En stiplet linje, som I kan flytte og dermed bestemme, hvor meget af jeres skærm man skal kunne se. Og så sådan et lille panel, hvor I kan trykke Record. I kan også pause og rykke rundt på skærmen og trykke Record igen. Og så kan I ligesom se, om lyden går igennem, når I taler ind over. Godt. Jeg trykker lige på pause og hopper over i PowerPoint, hvor jeg har mit digt. Sådan der. Som eksempel har jeg valgt at bruge et digt af Frank Jæger, der hedder Væredigtet. Og det er første strofe, I kan se hernede. Jeg synes, I skal sætte jeres tekst ind, og så måske prøve at lege lidt med skrifttypen. Altså find en, som I synes passer til udtrykket eller stemningen i digtet. Det kan fx være denne her. Så har jeg fundet et billede, som jeg synes passer godt til stemningen i digtet, til de farver og følelser, jeg sådan forbinder med digtet. Og så kan det være, at jeg kan lege lidt med, hvor jeg gerne vil have placeret de her elementer i forhold til hinanden. En idé kan også være, at I sætter noget bevægelse på ordene, præcis som vi så det i Niels Lyngsøs Leben. Og der er det jo simpelthen så smart, at PowerPoint er fyldt med forskellige animationer, I kan tilføre jeres tekst. Det kan være, at jeg vil have sådan en roterende effekt her, eller en zoom-effekt, men jeg synes faktisk, det er lidt for voldsomt til sådan stemningen i det her digt, som er meget sådan fint og stille, i hvert fald i første strofe her. Så måske jeg i virkeligheden er mere til sådan en lidt forsigtig, gennemsigtig effekt her, og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det gik rigtig langsomt, så jeg sætter lige varigheden op på min effekt. Det kan jeg jo lege med, jeg kan også give det andre farver, flytte rundt på det. For min skyld må jeg også gerne ændre baggrundsbilledet undervejs, hvis I synes stemningen i digtet skifter. Men jeg har selvfølgelig snydt en lille smule og lavet det klar, jeg gerne ville. Og om lidt vil jeg sætte, det gør jeg nu, jeg sender mit slideshow i gang, og så kan jeg så lige justere min ramme, så jeg kun har, selve mit digt inden for det her felt, jeg optager. Jeg trykker lige på pause, og så justerer jeg lige. Sådan der. Nu er jeg altså klar til selve optagelsen af mit multimodale digt herud fra Frank Jægers Væredigt. Så det kan være, at jeg lige skal lave nogle triller eller have et stort glas vand, og så skal jeg selvfølgelig beslutte mig for, hvordan jeg vil læse det op. Og det, der er så smart, det er, at selvom jeg er ved at vise mit slideshow, så kan jeg stadig optage, og derfor så kan jeg også bruge de effekter, jeg har lavet ved at trykke på piltasterne. Så f.eks. kunne mit multimodale digt lyde sådan her. At være en høne. Ingen kan finde, hvor er. Gemme sig dybt i en have. Pikke et rødhudet bær. Godt. Jeg håber, at I synes, det er til at finde ud af, eller så må I jo lige skrive til mig. Held og lykke med arbejdet, og så glæder jeg mig helt vildt til at se jeres resultater.